Lige nu må du gerne fortælle mig, hvordan du tror, det går. Ja, i kampen. Ja. Er I klar? Ja, vi er klar. Jeg tror, det bliver en tæt kamp. Hvad tror du, det bliver? En tæt kamp. Ja. Er I nervøse for det? Ja, lidt. Okay. Vi ser, hvad der sker. Ja. Så snakker vi ved bagefter. God okay. kamp. Mange tak.